I 2024 samledes en gruppe helte. Er klar til at redde Esbjerg og Hjertestenen? Og Esbjerg! Næste gang, Esbjerg! Nej, dog. Ondskaben skulle bekæmpes. Heltene blev sendt ud på en quest gennem Esbjergs gader. Gå bort! Jeg skal ikke bruge dem. Det skal I til at stoppe ritualet. Fordi vandperlerne må ikke finde de forkerte hænder. Lumus! Lumus! Lækker! Sved! No! Ondskaben blev besejret. Men Træd ud på den anden side af den her port. i 2025 vender skurkene tilbage. Og der er igen brug for alle helte.